Velkommen til årets skuespil, som jeg kaldt Velkommen til Den Grimme Ælling. Vi håber, I vil nyde vores forestilling, som vi har knoklet med de sidste 2 uger. Vi har haft travlt og vil gerne have haft en dag mere, men vi gør vores bedste og håber, at alle alligevel kan følge med. Lad os komme i gang. Jeg præsenterer nogle af de medvirkende her. I musikken har vi Mads, Jonas, Lykke, Markus og Dagmar. Kostymer og sminke, Ophelia. Folk i middelalderen i Randers og ved Færgen, Karl, Thomas og Christian. Vagt og tigger, Lasse og Jeppe. Danske piger og discodanser, Josefine, Lærke og Malou. Bøden, Munke og folk fra Fur, Philip, Andreas og Emil. Den fulde mand i middelalderen, Nicolas. DJ og dansk mand, Lars. Den grimme ælling og Natasha, Natalie. Olivia, rocker og minister, Johanne. Anna Anker, nonne, en mor, Dagmar. Og flygtninge, Ahmed, Fatima, Alma og Mohammed er Mathilde, Nadia, Samantha og Tobias. Michael Anker, statsminister, Troels. Sisse, rocker, Lykke. Minister, nonne og rockertøs, Emma. Højer og rocker, Markus. Og selvfølgelig Danmarks bedste chauffør, Patrick. Jeg er kommet her til Færgen fra Sverige for at hente en flygtning fra Syrien. De vil gerne tage sig ned i Danmark, men kender slet ikke landet. Så jeg vil tage dem med rundt og se forskellige steder. De skal møde nogle mennesker, som på hver deres måde er en del af Danmark. Min bus er speciel. Kør nu tiden, men jeg kan også tage os tilbage med i tiden. Så det er ikke forvirret, kære publikum. Hvis vi pludselig er tilbage i middelalderen eller hos Andersens sted. Tag med os på tur i det dejlige Danmark. Nu har jeg talt til mig. Vi er nu kommet til Danmark, og vi er rigtig væk fra hinanden. Godt ved noget sikkert til Danmark. Bryder mig ikke om at sejle på de store hav længere. Det var en færgedisco. Ingen gumbåd videre noget. Det ved jeg godt, men vandet der altså altid kommer mange for nu af. Jeg er godt nok heller ikke ret glad for, hvor langt
Nu er vi kommet sikkert i land, og vi må finde den bus, som vi lejede i Sverige. Jeg er virkelig spændt på, om der skal være stået i svenske. Det er jeg sikker på, det er. Svenskerne kan ikke lide flygtning. Jeg håber, danskerne kan. Bare du ikke bliver skuffet i børn. Hallo de damer og herrer. Her er privatchauffør og Jens Berit. Er du går bussemand, og skal du køre nogle flygtninge til København? Jeg hedder Børge, men ja, det er mig. Det er en lidt speciel bus, du har. Kan den køre? Om det kan køre. Det kan den, og ingen dag nok holder den livsrejse. Lad os nu se. Vi har været ude for lidt af hver. Når Børge siger, at det bliver livsrejse, så tro mig. Den her bus kan noget, som ingen andre kan. Er I klar? Min gode mand, du kender på den hurtigste vej til København. Ja, det gør jeg. Vi starter med Skagen. Godt, min gode mand. Jeg stoler på dig. Det skal du bestemt også. Min stedsats er en, så. Hun er en af nogle af de mennesker, som er berømte. Eller de mennesker, der bliver berømte. Her må jeg sige, at jeg ikke helt forstår, hvad du snakker om. Men det lærer jeg nok. Ja, det er helt sikkert. Gå bare. Her er jeg i gang med at male nogle fiskere, som trækker deres net i land. Jeg så dem i går, lige da de kom på land. Men de er så beskidte og har svært på kanden. Kan du ikke male det pæne i tøjet og ikke beskidte? I Frankrig var jeg blevet smidt ud af kunstforsamlingen, hvis jeg malede folk med sved på panden. Der ville jeg kun se det realistiske. Nej, de pæne ting i folk, og ikke det realistiske. Det ved jeg så. Jeg er bare drillet dig. Det er vigtigt at male folk, som de ser ud. Se den her fisker, som jeg er ved at male. Han skal se bare ud. Fiskeri er farligt. Så mange fiskere løber på havet. Jeg synes, det er vigtigt at male folk, som de ser ud. Se mit billede af den lille pige, der bliver aftenbøn. Det er meget naturligt og viser en helt almindelig pige i en helt almindelig situation. Er det naboens Kirsten, du har malet? Ja, det er det. Hun kan bare lov til at male. Jeg vil nu også gerne vise, hvor små Skagen er. Giv mig en god idé, Anna. Kan du ikke male Gyllevær havet? Jo, men der skulle gerne være nogle mennesker på det. Jeg ved bare ikke lige, hvem vi skal spørge. I aften skal Marie og jeg gå en tur langs stranden. Mal os. Det lyder som en strålende idé. Okay, så siger jeg til Marie, at vi skal sætte pæne kugler på. Så kan du male os smukke. Velkommen til Skagen. Er jeg så kunstner, som søger mig på grund af lyset? Nej, vi er flygtninge fra Syrien. Vi er kommet til Danmark, fordi vi tror, at jeg har rart at være. Det er her bestemt også. Men man skal helst komme fra Danmark, så det er lettere. Jeg kommer her fra Skagen, og alle accepterer mig. Jeg kommer ikke herfra, og mig skal vise jer. Ja, alle kunne lide mig, fordi jeg gik med de lokale piger.
det tror jeg. Ja, vi ses senere. Jeg tror ikke, det har det sted for os. Vi er lidt for anderledes. Ja, det er kedeligt. Der er heller ikke nogen unge mennesker, der kun gamle nisser. Jeg tænker også på piger og fest og hvad der problemer over begyndelse i Danmark. Der er helt glad. Der sker ingenting med at skabe. Hvis det er festpolitik, så er det nok ikke skab. Der kommer nok mest kulstof fra hele verden, og de er ikke så unge, som du er. Vi er nok længere sydpå for at finde sted for andet. Når vi går tilbage til bussen og kører igen, tror vi er tæt på København allerede. København? Det ligger langt væk herfra. Borg sagde, at København var lige om hjørnet. God tur under alle omstændigheder. Ja, I kan vel ikke lige hjælpe mig. Jeg skal male Anna og Maria på stranden senere, men jeg har rent faktisk allerede malet dem, uden at de ved det. I kan få det første billede. Så er det væk, og jeg kan male et nyt. Jeg tror alligevel ikke, det bliver så berømt. Tak, det vil hænge op i vores nye hjem og tænke på Skagen. Det er da meget pænt, men han er nok ret. Det bliver sikkert ikke berømt. Hør de nævnte fest unge mennesker. Lad os tage et stop med dem. Nu kan I gå ud og se det på festivalen. Jeg kom meget her, da jeg var ung. Det var faktisk her, jeg mødte lillemor. Og hun havde de dejligste krøller dengang. Her må jeg sige, at jeg ikke helt forstår, hvad du snakker om. Er det din lillebror her? Nej, lillemor. Hende derhjemme, du ved. Nå, nu forstår jeg. Min lillemor er Syrien, og hun er stadigvæk pæn. Ja, min lillemor også. Hun har bare ikke så mange krøller mere. Nå, gå I bare hen. Snak med de danskere, der kommer her. Holder I på dig? Holder I bryllup? Nej, hvorfor tror du det? Når vi holder fest med dans, er det fordi, der er nogen, der bliver gift. Vi holder fest, fordi vi har lyst, og fordi det er fredag. Vi fejrer ikke noget. Vi fejrer, at det er weekend, og vi er fri fra skole. Går jeg stadig i skole? Hvor gammel er I? Vi er lige fyldt 15 år, så vi er en bedstealder til at feste. Vi er ikke mener at danse og kun ikke drikke. Nej, vi er alt for gamle, og vi drikker ikke. Det var ikke dig, mine bedstemor, men de to unge slipper rundt på dem. I kan tale om, de er for unge til at feste, og de er heller ikke forlovet endnu. Forlovet? Hvem snakker om? Hvem snakker om at skulle være forlovet? Det er mig i hvert fald. I Syrien får vi ikke lov at mure os. Vi får ikke lov til at gå ud og drikke alkohol og gå ud selv om aftenen. Ellers så er der ingen, der vil gifte sig med os. Vi mor starter mødes med vores venner. Det skal ikke blive svårt. Ved jeres forældre godt, I er her? Ja, min mor kalder sig ud. Og min far går til tricks. Og min far hedder os med.
Det sker aldrig i vores land. Nej, derfor vil jeg ikke have lov for os. Jeg tror, vi skal væk herfra, inden de giver vores unge for mange gode idéer. Ja, de har ikke godt af at se de unge danskere drikke alkohol. Lad os give jer lidt. Det ser sjovt og hyggeligt ud. Ikke, Det sker ikke noget, vi går ind og får en enkelt dans. ikke tale om, vi skal videre. Hæld i bussen med jer, så vi kan finde nogle ordentlige danskere. De er ikke færdige med at spille. Natten er ude. Hvad er det for nogle steder, du sender os hen? Der kommer ikke ordentlige mennesker. Jakob her, Har du været ligesom dem derinde? Rolig nu, bedste. Borger er blevet meget mere fornuftig. Ikke sandt, Borger? Jo, hvis du siger det, så er det nok sandt. Kør nu, menneske, inden de unge bliver frisket. Det er jo sent allerede. Ja.
Jeg vil måske bedre kan lide det her. Det er ikke moderne, det er svært imod. Det ser mærkeligt ud. Lad os ud og se os omkring. Er vi kommet til en helt anden tid? Undskyld, Simon vil gå over bag. Skal du være fræk? Nej. Nej, jeg vil bare ikke gå over bag. Nå, du er måske lidt dum. Nu skal jeg sige dig det. Vi er i 1286, og vi er i Viborg, midt i Klostergården. Og vil du vide mere? Nej, det er rigeligt. Og en anden gang, så lad være med at drikke så meget, sådan at du glemmer tid og sted. Hør det ikke. Der er noget galt. Borge sagde, at det der sted. Lad os gå rundt og se os omkring. Det skal der vel ikke noget af. Halløj, min gode mand. Er den ude der? Jeg spørger, har du slået ham ihjel? Kan du ikke tale, hvad skal din tunge af? Vil du have lidt møde? Den er tom, det var mærkeligt. Jeg må have fyldt en masse. Jeg må få fat i en nø. Hurtigt, gem jer heromme. Hvorfor skal vi gemme os? Vi har jo ikke gjort noget. Munkene på klosteret er blevet pålagt at fange alle fremmede, der kommer til Viborg. Vil ikke en gammel kone som mig. Lige nu der fanger de alle, for de er helt på bar bund. Hvad er der dog sket? Ved I ikke det? Der er sket et kongemord i Finderup-Lade. Nej, vi ved ingenting. Den er dog myrdet. Det er Erik Klipping, og det skete for et par dage siden. Og munkene leder efter morderne alle vegne, så de kan overgive dem til døden. Nej, ikke hjemme, ligesom i Syrien. Der skal man væk. Hvor er den forskel, at her er der nogen, der vil hjælpe os? Jeg tror ikke, at alle er så flinke som os og vil hjælpe. Nogle er kun ude på at få fat i den dusør, som hertug Valdemar har udløbet. Når man kan få en dusør, er der mange, der siger noget, som ikke passer. Her i Viborg findes der desværre også mange ukristelige personer, som gerne sælger deres syge mørster for lidt penge til mad. I Syrien kalder vi dem for stikkere. De får uskyldige mennesker sat i fængsel. Her er der lidt ved at kunne folk i fangehullet. Her mister de hovedet. Nej, ikke også i det fredelige Danmark. Denne tid er ikke fredelig. Ikke så længe der er mordere på fri fod. Der kommer nogen. Duk jer herom, så det ikke ses. Der er ikke været nogen. Jeg troede, du var fanget morderen. Hvad mener du? Ham, der puttede gabestokken i går, troede, han var anblander. Nej, han er en udløbet hestetyv, og desværre var min hestetyv. Den slags kan man ikke gøre for. Men at lade ham sidde så længe i gabestokken, er det ikke lidt for meget? Nu er det en hest, som jeg er meget glad for, så nej, han kan sidde der, så han rådner op. Hvad kigger vi så efter nu? Vi kigger efter alle de tænkelige personer. Nogen, der ser skyldige ud. Hvordan ser du skyldig ud? Er der noget, du er svært at forstå? Eller skal jeg? Nej, men ikke så lærer det. Det er bare fordi, vi er vant til at se det gode i folk, og du ser kun forbrydelser. Derfor ser vi folk helt forskelligt. Men nu arbejder jeg for mig. Ellers skal jeg melde jer til hertug Valdemar, at I ved noget om mordet. Så kan det være, at jeg snart skal arbejde over. Hvor
stå på med den økse. Du finder ingen morder hver være efter os. Det har jeg ret i. Eller, det har du ret i. Jeg går over i klosteret for at høre, om de ved noget nyt. De er jo her og holder øje. Godt, han gik det, Fjols. Forstår ikke, at Hans Valdemar kan bruge sådan en domkop til det job. Men der er nok ikke andre, der vil hugge hovedet af folk. Skal vi ikke hente noget mad til den stakkels mand i skabsstokken? Og han fortjener vist også lidt af en god klosterliv. Mens han spiser, skal vi så ikke fortælle ham, at det ikke er under stjæle. Vi fortæller om de 10 bud. Lad os skynde os, inden Fjols kommer tilbage. Som I hørte, er I ikke sikre her. I har ret, tak for jer selv. Vi har blot gjort vores kristne pligt, og vi hjælper også dem, som ikke er kristne. Og bare alle danskere, der tænker sådan. Nå, skal vi ikke gå hjem og se, om munken har taget al maden? Eller faldet i den store mjødetænde? Og hvis ja, så lader vi dem ligge og lægger låget på. Ja, vi gør. Hvad er det for nogle steder, du sender os hen? Nu har jeg set noget andet end fester. Jeg tror, vi sagt nej. Nu har jeg set noget andet end fester. Jeg tror, vi trænger til at komme tilbage til nutiden. Vi kører mod København. Hvad er næste stop? Det er Randers. Og det er den lige vej til København. Yes, det er sådan, at der er bare